Det er da ikke for sjov skyld og narrestreg, at vi mænd spiser så meget grillkød til vores øl. Uden de proteiner, der findes i pølser og bøffer, kan vores muskler ikke fungere. Så svinder vi ind, bliver slappe og svage. Og en skøn dag kan vi måske ikke engang løfte vores øl mere. Er det det, vi vil? Nu er det der ej. Så husk at få rigeligt med kød og kolde Carlsberg. Kom ind i kampen om en mega grillfest bag på etiketterne og Carlsberg.dk. Carlsberg. Vores øl. Vores grillfest.